gået op i dag. Det, ja tak, sådan der. Det var meget bedre. Hvor er det fedt, og indtil for 2 sekunder siden at kunne se, at så mange er dukket op i dag. Vi har glædet os sindssygt meget. Som mange af jer ved, fordi der sidder mange gamle elever derude, så den her uge, vi har været i gang med, som startede sidste fredag morgen, den har været vanvittig. Så da vi sad her for lidt under en uge siden, så var der ingenting. Så der byggede en scene, som lavede kostymer, øvede replikker, og alle ligesom skulle gå op i en højere enhed til i dag. Og de er mega klar, men de er også lidt spændende på at skulle have et rigtigt publikum på. For i dag så var det folkeskoleelever, og de er jo ikke sådan vildt glade for sådan at klappe og grine og sådan noget. Så vi håber rigtig meget, at de har tænkt jer at være et bedre publikum. Også selvom at det måske nogle steder er en lille bitte smule upassende, det her teaterstykke. Det håber vi, at I bærer over nu. Så kan vi lige prøve en gang lige at taste, hvor højt kan vi egentlig gøre. Og alle jer, altså det er jo ikke noget problem med bedsteforældre. Vi ved jo, at de elsker, hvad deres børnebørn gør næsten lige meget med. Så det sekund, de er på scenen, så er det sådan, wow. De gamle elever, de kan godt være sådan lidt småkritiske og sådan, men er de egentlig lige så gode, som vi var? Der skal man bare lige huske, hvordan det selv var, da man stod heroppe, og der sad gamle elever i salen, hvor gerne man ville have de hæppet på en i stedet for at dømme en. Så vær vildt gode gamle elever til at smile og hæppe og grine af dem på de rigtige tidspunkter. Fordi det har de bare mega meget brug for, og det har de mega meget fortjent. Men ja, vi skal spille Charlie i Knibe, og lad os starte. Velkommen til! Hej unger, sidder I godt? Jeg skal fortælle jer en historie, der hedder Terkel i Knibe. Men det havde I nok allerede gættet. Terkel var en rask dreng. Altså, bortset fra når han var syg selvfølgelig. Men Terkel var en flink dreng, og han havde ben i næsen. Og nu tænker I måske, ben i næsen, det må da gøre næs. Men det er jo bare noget, man siger om folk, der har omløb i hovedet. Eller folk, der nyser, mens de spiser fisk. Nå, anyways, tilbage til historien. Terkel boede i en lille by i et rødt hus, sammen med hans mor, Beate, og hans far, Leon. Beate og Leon var som en udmærkede forældre. De havde bare en smule svært ved at blive enige om noget som helst. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo, jeg siger det. Nej. Jo. Nej. Mor og far vil ikke nok lade være med at diskutere altid. Ved du hvad, Terkel? Vi diskuterer ikke. Vi skændes. Ikke også, Leon? Jo, vi gør så. Nej. Terkel havde også en lille søster. Hun hed Rita. Hej Terkel! Nej, ikke lige nu, Rita. Jeg har ligesom lidt travlt, ikke? Skulle vi ikke følges i skole? Jo, vi skulle ikke følges i skole. Terkel gik i 6. A på Kastanjebarnens skole. Hans bedste ven hed Jason. Hvad så der, Terkel? Skal der for dig? Der er fresh! Ja, jeg har bare ikke fået lavet min lektier. Ej, grim ud der på den anden side, ikke? Fuck it. Jason kom fra Albertslund, og det var grunden til, at han snakkede en smule specielt. Og grunden til, at han altid gik med jernrør i lommen. Nedgang. Der kommer Johanna. Hun har set dig, Jason. Hej, Jason. Johanna der, hvad så? Hvordan går det, Jason? Hvordan går det? Ja, eller sådan. Ja, hej. Men Jason, Farvel, Johanna, ikke? Hun er helt vild med dig. Ej, jeg ved det der. Godt der. Hun taler bare så fucked up. Altså, jeg får gøjseren over det der. Stille og roligt. Fredag morgen stod i musikkens tegn med klassens yndlingslærer, Arne Nugagren. Ja, den er god nok. Det er mig. Så nu må jeg lige have mig undskyldt, mens jeg udfylder min vigtige musiklærergerning. Hej unger, så er det musiktid. Er I klar til det? Ja!
nu skal I... Ja, Silas. Jeg studerede min morfars musiksektion her i weekenden, hvor jeg faldt over udtrykket funky. Hvad betyder det egentlig? Hør nu lige her, børn. Musik skal ikke læses og analyseres. Musik skal smages og føles og lyttes og danses. Der er musik i alting. For eksempel Jasons jernrør, der falder ud af lommen. Eller Melisas mobiltelefon, der ringer midt i timen. Nå unger, nu finder I nogle instrumenter, og så trykker vi den af. Nej. Tak. Silas. Du slår ikke min rekord, vel? Prøv 2 sekunder der. Fuck! Hej, unger. Hej så. Så der. Du har altså sat dig på en lederkop. Hvad har jeg? Lige der. Det er da helt svært ud. Pyt med det. Det er bare bukser. De kan bare vaskes. Sig mig, går I 7. B? Nej. 6. A der. I dit fjes. 6. Det er fordi, jeg er nødt til at vikar her på skolen. Jeg hedder Gunnar, og jeg skal op have 7. B, så... OK. Ja. Hvad hedder I, drenge? Jeg hedder Terkel. Jason der. Terkel Jason. Godt at vide. Vi ses så. Ja. Han var sgu egentlig fucked up, ham der. Ja, han var lidt ømme, men han var da meget flink. Nå, i 6. A gik der også 2 stridede bananer. De hed Sten og Saki, og de brugte for det meste frikvarteren på at mobbe en buttet pige fra klassen. Hun hed Dorit. Hvad så, Dorit, man? Skal du ikke have din bagfart? Nå, hvad så, flæskebund? Har du lidt fed i dag? Ja, man, igen i dag, mand. Nå, jeg slår. Du er altid fed. Ja, man, du skal også godt spise pille, mand, din fed dyr, mand. Det endte næsten altid på samme måde, nemlig med at stakkels Dorit løb grædende hjem. Det var tid til sidste time, og klassen skulle have dansk. Men i stedet for deres klasselærer Yvonne,
kom der en fremmed mand ind i klassen. Prøv at se, altså. Det er ham den underlige. Gunnar der. Prøv at tjekke den t-shirt. Hvor er den topfesen. Så kan jeg lige se ned. Nå, mit navn er Gunnar, og sig mig, har I noget kridt? Ja. Mit navn er Silas, og jeg melder mig frivilligt til at løbe ned på depot efter kridt. Tak for det, Silas. Nå, som sagt, så hedder jeg Gunnar, og så er der kridt, farvet og normalt. Hold da op. Nå, som sagt, så hedder jeg Gunnar Bjerre. Det er G-U-N-N-A-R. Ja. Og hej tak. Hvad vil du sige? Skulle du ikke have 7. B? Du er en kvik dreng, tak. Jo. Det var aldrig meningen, jeg skulle have 7. B, men der var blevet lidt ændringer i planerne, fordi jeres klasseløg Vonne, hun kom ud fra en skade her i frikvarteret. Hun snublede hele vejen ned af trapperne og rullede ud på den store, farlige, trafikerede vej, så man aldrig må gå uden voksen. Og ude på den vej, der nåede bilerne simpelthen ikke at stå op, før det var for sent. Unger, Yvonne, hun klarede den ikke. Hun kommer ikke tilbage mere. Så, sidde roligt, sæt jer ned. Sådan. Nå, men som sagt, så hedder jeg Gunnar. Jeg er nyetafikant på skolen, og jeg tager sådan en her ærtepose med, som vi kan kaste til hinanden og sige hinanden hedder, så jeg tænker bare at starte. Jeg hedder Gunnar. Eller, hvad siger til, vi bare holder fri? Ja. Gunnar, vil du ikke også stå på? Ja, du skal stå på. Fordi du har sådan en pæn halskæde på. Det er så flot. Må vi ikke prøve at sminke dig som pige? Og sæt dit hår. Ej, jeg har da roterende fisse i sin dusen, unge. Vi ses. Vi ses, Gunnar. Se, der kommer dit søster. Nej, altså. Ja, hvad nu, Rita? Vil du ikke godt tage og følge mig hjem på skolevejen? Du skulle da godt selv gå. Jamen, jeg har glemt min nøgle. Jamen, så brug ekstra nøgle. Men jeg ved jo ikke, hvor den er. Ude i skuret under urlpånd. Jamen, tør nøglen, det må de. Jamen, Rita, lad os nu være, altså. Nå, hjem til dig, tak. Jamen, det passer ikke så godt i dag. Mine forældre er ikke med at forberede bryllup, så der er bare tyldskørter og masse pænt ud over det hele. Terkels forældre skulle giftes om lørdagen. Hej, unger. Er I ude og snakke? Ja, vi har købt isfarfar. Nå, spændende. Nå, vi ses på mandag, dreng. Kan I hygge jer? Whatever. Men kan vi så ikke bare tage hjem til dig i dag, Jason? Det er ikke lige så godt i dag, der. Nå, men hvorfor ikke? Jamen, derfor ikke. Jamen, Jason, vi er jo aldrig hjemme ved dig. Jeg ved ikke engang, hvordan du bor. Men prøv lige at høre, jeg orker det rigtig i dag. Jeg magter none, okay? Ja, okay. Hej far. Nej, Så er jeg hjemme. nej, Har du haft en god dag? nej, Er du klar til brylluppet i morgen? nej, Det bliver du vel nok. nej, Er mor hjemme? nej, Jeg er ude i køkkenet, Terkel. Vi ses, far. nej. Har du haft en god dag? Ja, vi har fået en ny lærer. For godt nu, hun er død. Ræk mig lige selv. Så Så du har rigtig hygget dig i dag. må jeg ikke gerne tage over på rampen, efter vi har spist? Ikke i dag. Vi skal tidligere op i morgen. Og du sidder, når det regner, og du ved, hvordan godt træ, det spreder SARS. Jamen, hvad hvis nu jeg kommer tidligere? Ja, det lige hurtigt, bror. Mor, må jeg ikke nok? Terkel, det er en stor dag i morgen, og det er vigtigt, at du får din søvn. Hvis ikke du får din 8 timer, så risikerer du at få mildbrand, og så skrummer du ind og bliver lige så lille som en æske tændstikker. Men mor, det er bare det. Det vil ikke være første gang, det er sket, Terkel. Nej.
Hejsa. Beate Leon havde faktisk allerede været gift en gang før. Men det holdt kun et par år, og så blev de skilt. Men efter et par år fandt de simpelthen ud af, at de ikke kunne undvære hinanden. Så flyttede de sammen igen, og nu skulle de altså giftes for anden gang. Så tilskår jeg dig, Beat Gunga din Mogensen. Vil du tage Beate Haverkup Stenstrøm, som hos dig står, til din ægte hustru? Nej. Jo, du ved det så. Så nu, Rita, nu skal du kaste ris på mor og far. Nej, det er sødt. Jamen, det gør man, Rita. Det er sådan, de kan blive frugtbare. Frugtbar. Ja, det er sådan, de kan få børn og sådan. Jamen, de har jo også tørken. Ja, men vil du ikke gerne have en lillebror? Ikke overhåndskast, Rita. Det kan man blive døv af. Yes, så skal vi sætte Jeg andet gider færdigt ikke fra. lege med Kom her, Sæt Jørgen. dig. Kom, Jeg tæt, gider ikke lege med Sådan, dukker. sådan. Nej, ja. Skynd dig Jeg lidt. gider ikke lege med dukker. Jeg noget at drikke. Nej, Hvordan der? Ja. Hvad er det, tak? ikke noget. Det er bare nogen fra klassen. Jeg går med. Nej, Rita, bliv nu her. Det er længe siden. Shoot, Sanke, hvad så? Jamen, hvad sker der? Ikke så meget. Holder I fest? Nej, det er bare mine forældre, der lige er blevet gift. Hvad laver I her? Vi skal på druk, mand. Prøv at vise ham den sten. Prøv at se, mand. Den er ekstra bra. OK. Han har bøffet den fra sin far. Nå, Mads, vi skulle have lovligt. Ja, klart du fik. Du spiller så smart. Vi kunne have fået en drik, Janne. Ej, det passer altså ikke så godt lige nu. Kan du så komme ud nu? Ej, det er altså ikke lige så godt i dag. Bare din enkelt lille. Okay, vent her. Nej. Så er det jo anden gang. Hvad satan, knæk? Skal du stjæle i voksne saftevand, var dit lille møgsvin? Nej, det var Sten og Said, der sagde, jeg skulle. Står du og fylder din gode onkel med et spand fuld lort? Nej, det står lige ude foran. Nej, vent nu. Det må du ikke. Hvem fanden er han, mand? Det er bare min onkel. Skal I stjæle på onkel Stuart, var? Hvad fanden snakker han om? Lille Terkler har fortalt mig, hvordan de små billeder og røvhuller tvang ham til at stjæle øl til jer. Hvad var det løgn? Kaldte du mig en løgner? Du skal ikke være små, mand, og se ud. Skal du være fræk, Sonnyboy, så går du på jorden. Onkel. Du er jo syg i hovedet, mand. Så er det nok. Ej, onkel, stop. Det må du ikke. Og vi er væk, hundehoveder. Hvad laver du, onkel? Hvem? Mig? Det der, det kommer til at gå ud over mig på mandag. Så hvad fanden, knæk? Tag det nu ikke så tungt. Kom, lad os skynde at tæve din far. Okay. Jeg gider fucking ikke at være kærester med dig, så fæt det dog ind i krydderen, din smattede slimsæk. Ej, Hassan. Hørte du det, Tjerk? Kærester? Jeg mener, så kunne hun da have sagt duller, eller hun ville være min kost eller andet. Du taler så fucked up. Jeg får nedgang over det. Hvorfor kommer du først nu? Ja, min mor, hun lå på sove længe. Hvad sker der med Sten og Sejl? Hvad mener du? Far nok, de virker bare rimelig indebrændt på dig. Altså, de sidder og siger nogle navn. Jeg vidste det. Vidste hvad? Undskyld. Og så fortalte Terkel alt, der var sket den forrige aften. Det skulle da fra monsterflækkeren. Hold kæft, hvor vil jeg godt have set det. Jamen, det er meget sjovt, men det kommer ligesom til at gå ud over mig nu. Tror du virkelig, det er så slemt der? Det er sådan, jeg har fået en henvendelse fra Gorilla Team, som jeg er en del af, og... Værsgo, det var lige en seddel om, hvorfor jeg kommer for sent. Nå. Jeg lod Terkel sove, så han ikke fik skrumpelever og blev blind. Det er der ingen grund til at risikere. Isbeate. Ja, selvfølgelig. Terkel, så var lige sætte noget på numsen en gang. Stikker! Ja, mand, lad sidst. Og fælde madras. Fuck det, mand. De fatter noget. Nå, det er sådan, jeg har fået en henvendelse fra Gorilla Team, som jeg er en del af. Og det viser sig, at den sortbrød salamander er blevet observeret ude i Dejnemosen for 3 dage siden.
Så i den anledning har jeg arrangeret en lille telttur for os alle sammen. Som betyder, at I alle sammen får fri fra skole på onsdag. Så roligt, stille og roligt, stille. Nå, vi tager afsted onsdag morgen, så I skal lige have jeres mor eller far til at skrive i jeres kontaktbog, at det er okay, I overnatter ude i mosen. Ja, sig det. Hvad er forskellen på et sortbrudt salamander og en helt mal jordsalamander? Silas. Der var børnene helt op og køre over de sorte, skulle på salamandertur. Eller næsten alle da. Nedtur har sagt dit skodligt det fucking projekt. Sur ud og dårlig gade. Det bliver da skægt, Jason. Ja, maksimalt kæmpe griner, der render rundt i en kæmpe mose og fanger lortesalamenter. Jamen, vi skal så selv sammen. Dig og mig. Det bliver da skægt. Jeg har det bare sådan... lorterør. Altså, hvorfor er det ikke bare smidt rør ud? Er du finish? Jeg magter ikke diskutere det mere. Du ved aldrig, hvornår du får brug for et jernrør. Hvad så, tøjsedreng, mand? Kloge du tøffang salamander. Ja, men du skulle da sparke lidt mere på din fede åbne, mand. Ja, kan du måske lige have dræbt dyr og sådan Ja, noget? mand, dyreplager. Hvad dyreplager? Jeg behøver sgu ikke gentage, vil du efter mig også, du er? Ja, din efterhæber. Lad mig nu være, altså. Vil du ikke komme med i vores klub? Jo, og så skal vi skrive breve sammen. Ja, for vi er jo pennevenner. Ja, pennevenner. Ej, må vi kan også prøve at klippe dit hår? Ej, det er skrubskøs, så kan du sådan noget der. Gunnar, må jeg ikke lige snakke med dig? Jo, selvfølgelig. Nej, storebror. Storebror. Giv lige slip. Storebror. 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 Det er fordi Sten og Sakke, de driller. Driller de? Ja, de kalder mig for dyreplager, søsedreng og efteræber. Ej, tak. Det synes jeg spil med tavligt. Ved du hvad? Jeg synes, du skal svare igen. Men hvordan? Hvem af dem er ligesom ledertypen? Sten, tror jeg. Sten, okay. Så synes jeg, du skal konfrontere Sten. Du skal altid gå efter ledertypen, så falder de andre bare på plads. Så skal du gå op til Sten, og så skal du sige, hov du, hvad med dig selv? Hvad med dig selv? Ja, hvad med dig selv? Så skal vi nok se, hvor forkert de har vores egen. Okay. Tak, Gunnar. Ja, selvfølgelig. Og se, mand, der kommer tøjsedrengen, mand. Ja, hvad med dig selv? Hvad? Ja, hvad med dig selv måske? Hvad fanden snakker du om? Ja, jeg siger, hvad med dig selv?
Og hvis der bliver mere med jer, så bliver det motherfucking sagt til de voksne. Biatch. Nu vil jeg jo helst gerne kunne fortælle jer, at det hele virkede, og at Terkel fik en undskyldning fra Sten og Saki, og de alle sammen blev gode venner. Men det kan jo nok ikke overraske nogen herinde, at voksne mennesker ved ufatteligt lidt om, hvad der virker for børn, og især om, hvordan man undgår at blive mobbet. Ja, det er dyreplærer. For helvede til. Børnetelefon, det er Stuart. Hej Stuart, det er Terkel. Ja, hej Terkel. Ved du hvad, jeg er på arbejde lige nu. Ja, det ved jeg godt, men... Ja, så du må ringe en anden gang, chef. Jeg skal være klar til at tage mig af børnenes problemer. Jamen, jeg har også problemer. Nå, siger du det? Jamen, det er fordi, jeg bliver mobbet i skolen. Fair nok. Sig frem, skriver. Jamen, de kalder mig for dyreplager, tøsedreng og efterhaber. Ja, det må jeg nok sige. Det er ikke særlig originalt, hva'? Nej, men... Ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke super lortesvin? Jamen, det er bare det, altså... Eller Eskimo narkoludersøn? Jamen, det er bare fordi... Hey, her er en god en. Slet ikke gazellebækkehud. Jamen, Stuart! Ulækker skødeskriver, forbudte fucking møglederfæs. Jamen, du må hjælpe mig, Stuart. Ja, naturligvis, min dreng. Det er jo det, jeg er for. Problemer er til for at blive løst. Ja, så jeg... Og nogle gange må man bare indse, at man ikke kan løse dem selv. Jamen, det er jo derfor, jeg ringer, Stuart. Og så må man aldrig være bange for at spørge om hjælp. Jamen, jeg har brug for din hjælp, Stuart. Ja, det er rigtigt, lille Terkel. Og husk det nu. Nå, jeg har ikke tid til at hyggeskyde mere. Hils din far siger, at jeg kommer og smadrer ham igen en af dagene. Er du Stuart? Hævn over dyreplageren. Nej, jeg vil ikke dø! Sig mig, hvad foregår der her, Terkel? Har du set det rod, Leon? Nej. Hvad er det, du leger herinde? Der kom en sten ind ad vinduet. Ja, tak. Den kom vel ikke af sig selv. Så kan det være, du kan lære, at du ikke skal lege med ild en anden gang. Hvad? Afstand til Sten og Saki. Hvis de kunne finde på at smide en sten gennem hans hoved, hvad må de så ellers kunne finde på at gøre? For at se, der er dyreplageren. Hej, efterhaver. Totalt feltadræs. Jamen, det har du nok glemmer dig. Ej, lad mig nu være, altså. Så tøst dig helt meget vel. Dyreplager, bare til bror. Terkel sad og tænkte over, hvad han nu skulle gøre, da klassens buttede pige, Dorit, pludselig stod foran ham. Ved du hvad, Terkel? Du skal slet ikke tage dig af dem. Det var smadret misundelig. Terkel havde aldrig snakket med Dorit før. Han havde nærmest aldrig lagt mærke til hende. Hun var der ligesom bare. Hvad er det? Det var sådan en prøv. Du behøver ikke læse det lige nu. Faktisk så... Og prøv at se, man. Så er vi så drenge og dårligt, man. De er sgu da blevet kærester. Prøv at se, Terkel er ret. Ja, men så tror jeg, at have sin kæreste til at trøste sig. Ja, de kærester. Dorit var egentlig ikke særlig modig. Alligevel fandt hun den nødvendige styrke til at stå op for hende selv og for Terkel. Ja, og hvad synes vi er kærester? Vi er da bare skide misundelige. Nå, fed flæske, mand. Hey, Terkel er måske forelsket i fed, Dorit. Ja, man, du er forelsket. Terkel havde mest lyst til at svare igen og hjælpe Dorit, ligesom hun havde hjulpet ham. Men i stedet gjorde han det, som man ofte gør, når man er trængt op i en krog. Han gav bolden videre.
Nej, jeg skulle da ikke forelske sådan en fed ko. Og mere skulle der faktisk ikke til, for Sten og Saki glemte alt om Terkel og kastede sig over stakkels Dove. Se på dyrehej! Og de fede ko! Jeg var en valfisk i Hvor fanden skal du hen, mand? Dove! Say what? Det er sgu pænt stakker. Terkel var larmet af rædsel, og alligevel hørte han sig selv sige, Lad os håbe, der ikke var nogen, der fik den fede ko i hovedet. Fedt sagt, tak. Nå, hvad griner du? Og hvad skal du? Hej, tak. det er inspektøren. Sig mig en gang, hvad der ikke skete her, var? Hun hoppede ud af vinduet. Fair play. Ja, hvad så? Ja. Det var da godt, at du ikke nogen, der fik den fede ko i hovedet, var. Hold kæft, mand. Terkel havde det virkelig dårligt. Det var jo egentlig hans skyld, at Dovid var hoppet ud af vinduet. Eller måske var det egentlig ikke helt hans skyld. Han havde jo trods alt ikke været med til at mobbe Dovid hver evig eneste dag gennem de sidste 3 år, ligesom Sten og Saki havde gjort. Faktisk var det jo egentlig ikke Terkels skyld, at Dovid omsider havde fået nok. Kære Terkel, jeg elsker dig. Du er det eneste lyspunkt i mit liv. Jeg bliver mobbet hver eneste dag, og kan næsten ikke klare presset. Det er kun dig, der gør, at jeg holder mig i live. Hilsen, din Dovid. Nej! Jeg ved, hvad du har gjort. Nej, jeg skal gå lige ud. Jamen, vi skal lege med påklædningsdukker. Jeg leger ikke. Du leger det med Jason. Nej, vi er sammen. Jamen, kan du så ikke være sammen med påklædningsdukker? Nej, jeg skal gå lige ud, ikke? Irriterende lille søster. Har du så været i skole i dag, Terkel? I dag der blev jeg mobbet så meget, at jeg selv valgte at mobbe Dorit, som hun var ude af vinduet for 3. sal. Så har du haft nok at se til. Mor, hun døde faktisk. Godnat, Terkel. Hvem kunne det måtte være? Var det Sten og Saki, der var så tarvelige og givet salt i Terkels dårlige samvittighed? Det måtte det næsten være. Terkel, har du set ekstra noget? Hvad? Jamen, den er ikke på sin plads i skuret. Jeg har ikke set den. Her er den sovehus. Smider du mig ud, fordi ekstranøglen er væk? Plat, det er onsdag. Hvad? Ja. Salamanderturen. Har du glemt det? Det havde Terkel rent faktisk. Mor, må jeg ikke nok blive hjemme? Plat. Du skal sove i telt med Jason ude i den store farlige skov. Det bliver sjovt. Jamen, må jeg ikke nok få fri, mor?
Så må du med til spørge din far først. Far? Hej tak. Godt du kom. Har du det brev med for de forældre? Ja. Værsgo. Tak. Tak. Vil du være sød og aflevere alle dine harper og gå til busserne? Jo, selvfølgelig. Ja, værsgo. Sig mig, skulle det have været sjovt? For jeg synes ærligt ikke, det er sprog morsomt. Hvad? Du skal dø? Jeg kan godt selv læse. Jeg synes ikke, det er sprog sket. Nej. Nej. Hey, fuckface. Er du med sejt i bussen? Ej, jeg er så... Fucking fed task, mand. Jeg har totalt militær. Hvad? Jamen, ikke sådan en militærtask. Hvordan? Du er sådan en... Hvad var det, du sagde til dårligt, mand? Fede ko? Ja, præcis, mand. Skal du ikke sidde ved siden af til bussen, mand? Jo. Og crazy, mand. Hvad sker der? Det er fint, tak. Ses på grillen, altså. Ej, Jason. Jason, du må godt sidde ved siden af mig i bussen. Din mor kan sidde ved siden af mig. Så er vi ankommet til dig, Momosen. Så unger, kan I lige følge med mig? Nå, unger, nu skal I høre. Når I lige har sat jeres telt op, må I gerne gå ud og udforske skoven. Bare husk, at vi skal tidligt i seng kl. 10, for vi skal op kl. 5 i morgen og studere salamander. Ja, Silas. Hvad hvis man gerne vil i seng kl. 9:30? Hold nu kæft, Silas! Terkel havde det meget bedre. Faktisk havde jeg glemt alt om de uhyggelige beskeder. Ej, Jason! Så der runder vi. Ej, helt ærligt. Hvad fejler du, mand? De har kørt på dig i 2 dage, og så pludselig spiser du hånden. Fatter pjælden. Jamen, de mobber mig ikke mere. Så er de faktisk meget flinke. De er røvflinke, fordi de ikke mobber dig. Det er derfor, du slikker røv, eller hvad? Ej, det gør jeg altså ikke. Pjælden. Ej, fucking sælger. Ej, nu synes jeg altså, du er tavlig, Jason. Så skal du måske have sovet tæt med dem der. Ej, det skal jeg ikke. Takket. Jeg svarer, skal du ikke så tæt med mig, Sten? Hvad sagde jeg? Jo da. Er det okay med dig? Må du fandme selv ikke at rode med taber. Kom, Tjejle. Fucking fattes lille fede. Johanna, der... Jeg ved godt, jeg har været sådan rimelig ok led og sådan noget, ikke? Det vil jeg bare gerne lige sige undskyld for. Det er helt nok, for der er sgu ikke rigtig nogen, der kan være cool over for hinanden længere der. Så... jeg håber bare, at det er ok. Tag og forgav, for du var grim til mig, og din mor er med på den værste. Hvad sker der? Jason havde aldrig set Johanna på den måde før. Sikke et temperament. Sikke et sprogbrug. Sikke at en pige kunne snakke så grimt. Hvad der? Så fantastisk grimt. Og sådan gik det til, at Jason opdagede ham forelsket. Hvordan kan man være så blind? Han har ikke kunne få det ind. Det er for hende første nu, han ser dig. Du
Sten! Sten! Hvad er det, mand? Det er bare ham Jason der. Han er helt syg i roen, mand. Jason? Hvad? Når jeg gik forbi os selv, og så sad han ud for at snade med, han er der, jeg sværger. Hvad? Jo, så jeg kommer forbi, og så råber jeg, hey Jason, den er halvt inde. Jeg lover at huske, det er uden pis. Det var alt for skægt. Tror du måske, jeg lyver? Prøv at se, min kind er totalt rød, totalt syg i hovedet. Jeg har kun den af søsteren. Søster? Ja, så er søster død det der. Har Jason en søster? Jeg er Dorit, sgu da. Fed Dorit. Den fede ko er en søster. Ja, og var. Ja, vidste du ikke det? Nej. Dorit, hvor ved I det fra? Er det i barnehjem? Nå ja, nu er det altså bare som om, man ikke kendte til noget i skolen. Ja, det er god nok, mand. Terkel var målløs. Var Dorit Jasons søster, og uden Terkel vidste noget om det. Terkel havde ganske vist aldrig været hjemme hos Jason. Det var som om, at han altid havde en undskyldning, så Terkel ikke skulle komme hjem og finde ud af, at han var bror til Dorit. Kunne det måtte hænge sådan sammen? Ja, jeg tænker, at du ikke vidste det. Ja. Jeg troede sgu, det var sådan bedste venner, mand. Ja. Eller Sten, var ikke lige låne din arme for... Hvad er det, mand? Jeg ved det ikke. Så kig dog efter. Ja, mand, jeg tror, det er en sovepose, mand. Hvad er det? Det ligner et dødt dyr. Fuck, hvor klamt. Nej, hvor kommer det fra? Det er ham. Og så fortalte Terkel om alle de uhyggelige beskeder. Og så har jeg fået sådan en seddel, hvor der står, at han vil slå mig ihjel. Og jeg siger, der er ikke særlig mange, der ved, hvor den ekstra nøgle ligger henne med. Sindssygt, mand. Det er sgu da Jason. Jeg forstår det bare ikke. Han er min bedste ven. Nå, det er nok, fordi du fik Dorit til at rydde vinduet, ikke? Jeg fik. I var det også med. Hvad nu, hvis han også vil dræbe os? Jeg har altså ikke fået nogen trusselsbrev. Nej, heller ikke mig, der. Nu er sgu da ikke lidt de sovepose, Terkel. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Jeg kan godt få en tyggegummi. Nå, jeg må ikke også gå ind. Jo. Hvad var det? Nå, det er nok bare vinden. Godnat, Terkel. Godnat. Terkel kunne ikke falde i søvn. Hvis Dorit var Jasons søster, og Jason så måske vred over, at Terkel havde med til at mobbe hende lige indtil... Hvad er det, mand? Jeg var for den sms. Nå, men sms'erne er så sent. Den er fra Jason. Hvad skriver han, mand? Han skriver, at han vil komme og slå mig ihjel. Hvad? Lad mig lige prøve at se. Du bliver nødt til at gå op til godt med det her. Jamen, kommer I ikke lige med? Det er ikke så god timing. Bare skynd dig, vi holder vagt. Ja, det holder vagt. Ja. Nå, jeg er på lommelygten, Charlie. Den er ordentlig militær. Ja. Hey, Terkel! Nej! Terkel, stop! Gunnar! Terkel, hvad i verden sker der? Det er Jason! Han vil slå mig ihjel! Hvad? Jamen, han er lige ihjel på mig! Rolig. Nu går vi lige en tur, så jeg fortæller hele det. Okay, det er fordi, jeg blev mobbet af Sten og Terkel. Og så mobbede jeg så Dorit for ikke selv at blive mobbet. Og så fandt jeg så ud af i mellemtiden, at Dorit, det var Jasons søster. Og så havde jeg fået en masse beskeder inde på mit værelse, hvor der stod, at de ville slå mig ihjel. Og så var det så, at min ekstranøgle var væk. Og så var det så, at jeg kom i tanke om, at der ikke er særlig mange, der ved, hvor min ekstranøgle er, udover Jason. Og så var det, at jeg havde fået en besked på min telefon, hvor, at han ville komme og slå mig ihjel. Altså Jason. Prøv at se her på displayet. Hold da op, Terkel. Det var da en ordentlig mundfuld. Altså, skodder! Kan jeg ikke sove? Du må ikke slå os ihjel! Hvad snakker I om, spasser? Der har I siddet og tvammet sammen med Terkel, eller hvad? Har du dræbt Tjønne? Hvad fanden kæft med det pis? Hvad mener du? Du har sgu da skrevet sms, hvor du siger, at du kommer og slår mig ihjel. Say what, da? Du skulle da ikke noget, der stod på displayet, mand. Fuck, dumt, mand. Jeg har jo lånt min telefon til. God damn! Hey, Jason, hvor skal du hen? Sten,
Hvorfor er din sovepose våd? Jeg ringer til ham nu og fortæller, at jeg har sagt det til dig, og så kan han desværre bare komme frem, og så kan han ikke gøre noget ved det. Nej, vent. Jo, du skyder verden nu. Hvorfor har du Jessers telefon? Kom herhen til mig. Nej. Du er forvirret, Takke. Jeg er forvirret. Hvorfor har du sådan en stor kniv? Vi skal bare have lidt skæg. Jeg synes overhovedet ikke, det er skægt. Nej, men synes du troede måske, det var skæg på den lille æderkop, du satte på med dine fine cowboybukser, hva'? Ja, det hele handler om. Ja, Takke. Lige siden du begik din forbrydelse, har jeg gjort alt, hvad jeg kunne for at få min hævn. Jeg var desværre nødt til at skubbe jeres klasseverden ud over trapperne og køre hende lidt over, men sådan kan det ske. Jamen, du er sindssyg. Ja, men du er dyreplager. Jamen, du kan ikke bare slå mig ihjel på grund af det, der gør. Jamen, jeg vil ikke bare slå dig ihjel. Jeg vil skære ud i 8 lige store stykker og begrave dig forskellige steder over skoven, som du bliver til kompost, og på den måde betale din gæld til naturen ved at gøde jorden. Hvor skal du hen, Takke? Du skal ikke løbe fra mig! Mor? Nej. Far? Nej. Jeg er ude i skoven. Nej. Min lærer er efter mig med en kniv. Nej. Han vil slå mig ihjel. Jamen, far, det er alvor. Nej. Far, må jeg ikke godt please snakke med mor? Nej. Far, please. Nej. Lad mig tage mit knæk. Nej. Er det dig, Takke? Nej, jo. Men hvorfor ringer du så sent? Klokken den er over 8. Telefonen den skal have sin ro. Hvor er du henne? Jeg er ude i skoven. Ude i skoven? Så må du kun gå til navlen. Det er her, du mister fødderne. Jamen, jeg er bange, mor. Bange? Og det var da heldigt. Så må du elske en gang. Men du må ikke sige det højt, for så falder dine tænder ud. Men kan det godt, Takke? Hej. Hallo? Kom så, Leon. Nej. Mor? Savner du din mor, din lille stjernepsykopat? Hvor skal du hen, Takke? Du skal ikke løbe fra mig. Jeg skal snart finde dig. Onkel Stuart? Hvad filan, Terkel, må du gerne være ude så sent? Jamen, det er fordi, jeg plejer at tage på skolen. Ja, det skal der også være plads til. Selv har jeg siddet lejr nede ved bakkedammen, stiksyet. Jamen, det var fordi, jeg lige tænkte på... Og så var jeg lidt tør for Færne Branca, om man kan spille med ikke fiskål uden Færne Branca, høvding. Jamen, kan jeg ikke køre med dig hen til byen? Det går ikke, mester. Mælkekassen er i vejen, som du nok ser. Jamen, hvis du bare lige tager den af. Er du ravende sindssyg, knæk, så har jeg jo ikke noget at have min Færne Branca i. Jamen, kan du så ikke bare trække den ved siden af mig? Ej, ved du hvad? Så lukker kiosken. Jamen, onkel, min lærer slår mig ihjel. Ja, man skal huske at lave sin lektier. Kan du have det godt? Fortsæt. Onkel Stuart! Så fandt jeg dig lille møge. Ikke bare så er du skyldig æderkop ihjel på den mest sadistiske og barbariske måde, så forurener du også skov med din mobiltelefon. For du er ligeglad med alle andre, er du ikke? Der er det hele handler om. Du er i centrum. Du behandler verden som din egen personlige legeplads. Nu er det slut, Takke! Er du finish, dit fucking møgfinish? Jason? Jeg siger det til dig, Takke. Du ved aldrig, hvorfor jeg har dig. Du gokkede ham ikke? Ja, så kan jeg sgu da lære det. Men du redde mit liv? Ja, hvad fanden? Så giver du en øl i lufthavnen der. Ja, det er bare sådan noget, far altid siger. Du har sat dig oven i en æderkop der. Hvad er det? Det er bare bukser. De kan bare vaskes. Men hvad med din søster? Ja, hvad med hende? Jeg fik jo en tør ud på 3. sal. Ja, fair nok. Så må det være mig, der giver en øl i lufthavnen der. Nu kommer ud af det der lortskov. Ja, du må altså undskylde, jeg ikke overholdt vores aftale. Ja, hun ikke overlever dig. Ja, så det gør vi sammen igen. Bare dig og mig. Os 2. Ja, vi går nok 3, ikke? 3? Ja, hende Johanna der. Jamen, hun må selvfølgelig også gerne være med.
undskyld. Historiens moral, det er naturligvis, at rigtige venner, de skal have 20 minutter ved 250 grader. Ej, det er jo noget røvl. Jo, hvis du mobber, så må du også være indstillet på måske også selv at blive slået ihjel. Jamen, det er jo også noget røvl. 2 sekunder. Jo, hvis du har nogle venner, så skal du passe godt på, at de ikke bliver syge. Jamen, det er jo også noget røvl. Forvent, jeg har den. Som man høster, så salter man i egen dam. Ej, det er jo også noget værre lort. Jo, hvis de lærer efter dig med en kniv i skoven, så skal du bare shake it off. Ej, det er jo heller ikke rigtigt. Nå, ved du hvad? Jeg ringer til jer, ikke også? Hej. Det var 23-24 udgave af Terkel i Knive. Og kære publikum, man kan ikke gøre det uden kulisser og rekvisitter. Må vi ikke lige se de lille aften, det jeg gør? Det må stå her. Uden scenen, så vil det blive lidt en flad fornemmelse. Scenecrew, rejs jer op. Jeg kommer op her. Jeg håber, I så, da I kom, at der var lavet fed gangdeko. Vi beder lige gangdeko om at rejse op. Og så skal man også have sminke og kostymer på. Stor hånd til sminke og kostymer. Og her i 2023, så sker det ikke, hvis ikke det sker ude på de sociale medier. Så giv en stor hånd til PR og medier. Og vi kan ikke gøre det i mørke eller uden lyd, så derfor stor ros til lys, lyd og teknik og støv. Og så har
har vi haft elever, der under Frederiks kyndige kommando har lavet svedige dansetrin. Stor hånd til danserne! Og her bag mig har vi sanger og musikere i bandet TNT, Trines Nye Talenter. Og til at holde styr på instruktøren, og det kræver kun 2 elever, har vi 2 fantastiske instruktørassistenter. Giv dem en stor hånd. Med fed scene, fede kulisser, lækker sminke, lys og lyd og teknik og lækkert band, så ville det være lidt en flad fornemmelse, hvis ikke der var nogen, der turde være skuespillere, så giv skuespilleren en stor hånd.